Hvorfor går Louise til bal? Hvordan hun ryger tjal? Flemming, det der, det går altså ikke. Der er ikke nogen, der gider danse til den slags. Den skal simpelthen op i tempo. Der er 60 nye jobs det næste halvår. Jeg siger bare opvaskemaskine. Så kan du også vise til fatter, hvad du dur til. Vi skal ikke regne med at vinde. Jeg har vel samme chancer som alle de andre. Ja, må dog. Bliver det kære med. Bamses badeferie, den er helt forbi. Nu er det business. Og jeg kan lukke guld. Bor I så inde på Hotel Randers? Nej, jeg bor hjemme til konen. Jeg ved godt, hvem du er. Ja, det ved alle, skulle lære Einstein. Ved du godt, hvem jeg er? Nej. Det er måske blevet for fint til. Hey, ja, kom her! Du er smart! Flemming, måske er det nu, at du skal prøve at finde noget lidt mere. Ja, du skal nok ikke regne med at blive direktør. Det løb, det er jeg kørt for længst. Jamen, det har nok været bedre for jer og fabrikken, hvis du havde taget en anden dreng dengang. En, der var god til regning. De mennesker, de ville ikke have dig, Flemming. De kasserede dig. Ej, der tror jeg sgu, vandet det gik. Har du et eller andet liggende i skuffen? Blandt der ikke er... Og der ikke er pjattet eller børnemusik? Nej, det har jeg ikke. Skal du være bamse resten af dit liv? Kan jeg vel andet? Det kan du godt, hvis du turer. Hvad fanden er det for et signal at sende til din fans? Sjæl. Flemming Jørgensen. Han er direktøren i Bamsebutikken. Så er det op til dig, kaptajn Bamse. Det handler om liv eller død. Nu står du frem som dig selv. Vi satser butikken. Vi ringer efter vennerne. Der er ikke nogen venner. De er over alle bjerge. Så ringer vi kraftigt efter nogle nye venner.